Jeg hedder Arnold Bohn, og jeg er den nye universitetsdirektør på Aarhus Universitet. Jeg vil gerne vide mere om, hvad I er optaget af, og derfor giver jeg nu over til jer. Stil mig de spørgsmål, som I har brug for at få svar på. Det kan være om arbejdet inden for administrationen, om vores økonomi eller IT-systeme eller vores bygninger, eller om hvem jeg er som leder, og hvordan jeg vil gribe forskellige udfordringer på Aarhus Universitet an. Ordet er frit. Jeg glæder mig til at modtage jeres spørgsmål.